En fortælling om Osted Fri- og Efterskole begynder med friskolen. Og det rigtige sted at fortælle om denne begyndelse, det er just her, hvor friskolen startede i 1917 med nogle ganske få elever. Og det var som en landejendom her, hvor Ellen og Jørgen Andersen, som ejede den, stillede deres stuer til rådighed for skolen, og skolen startede så med nogle forholdsvis få elever. Men det hører også med til billedet, at det at have friskole, det er startet på egnen her. Ja, de gjorde det jo forskellige steder på egnen, men det, der er mest nærliggende her, det er at nævne friskolerne ude i Osager, hvor der var et par stykker, der fulgte efter hinanden. Og så er det så i 1917, man begynder her på stedet i stuerne i denne landejendom. Det er jo ikke nogen stor skole, og den vokser sig så stærkere og stærkere for de almindelige klasser til og med det 7. skoleår, og senere hen får man jo også overbygning på friskolen med 8. og 9. Klasse, og som vi får at se senere, så er friskolen nu, har den et elevtal på godt og vel 200 elever, og har sine egne bygninger stort set i det store kompleks, som Osted Fri- og Efterskole udgør. Friskolen har så ikke de gamle bygninger, for de blev revet ned, men der blev for nogle år siden bygget en børnehave, og det er så børnehaven, vi er i nu. Og det er simpelthen en almindelig børnehave, hvor forældre fra omegnen kan melde deres børn ind. Der er 35, tror jeg, børn, når der er flest i børnehaven her. Og mange af dem fortsætter jo så på skolen. Først i en børnehaveklasse på skolen, og så senere videre i skoleforløbet. Men det er jo ikke sådan, at fordi man har børn i børnehaven her, at der skal man også sende børnene i friskolen. Det må man jo afgøre undervejs, om man har lyst til det. Men det er der en del, der gør. Så der er vældig liv hernede hver dag, næsten året rundt. Så det er nok værd at kigge ind og se på, hvem det er, der bor her. Det var ikke længe efter friskolens start, at der bliver knyttet en efterskole til. Jeg tror kun det er et års tid eller to. Så begynder der en efterskole for børn, der altså er ude over de 7 skoleår. Ikke en efterskole, som vi kender den i dag, men en efterskole især for drenge, som er på skolen i vinterhalvåret fra november til april. Der er ikke så meget brug for dem hjemme på gårdene, som der er om sommeren. Så det er drengene, der kommer på efterskole i vinterhalvåret. Og det starter her meget hurtigt efter, at friskolen er kommet. Og der går ikke lang tid, før at man finder ud af, at skolen må have sine egne bygninger. Og så begynder starten på det store bygningskompleks, som vi får billeder af i løbet af udsendelsen her, som udgør skolens bygningsmæssige del. For nogle år siden, det var for øvrigt denne landejendom, hvor skolen startede, der købte skolen arealet, som hørte til ejendommen. Jeg tror, det er en 8-9 tønder land. Et fantastisk dejligt areal. Og det betyder jo meget for især for en kostskole naturligvis, at der er godt med plads
uden om skolen. Og her ligger så et areal med skolen plantet en skov. Det var landbrugsarealer. Ellers, der blev dyrket, plantet en skov, og videre så længst nede i nærheden af åen, der fik man også en sø til at opstå. Og nu efter en årrække er det jo et vidunderligt areal at have knyttet til skolen. Der er mange opgaver, der kan lægges ud på det, og især er det naturligvis efterskoleeleverne, som er her hele døgnet, som har brug for at kunne bevæge sig lidt ude i naturen, uden at skal over hovedvejen og over i byen, og sådan at man kan gå deres ture og have deres forskellige udendørs opgaver på det store friareal, som er knyttet til skolen nu. Ja, vi startede med at tale om friskolen. Og her på stedet var det jo i 1917, at friskolen den blev skabt dernede, hvor de bygninger, der var der før børnehaven, fristedet dernede, blev lavet. Men der gik ikke ret lang tid før, så de forældre, der havde startet friskolen, de mente, at de børn skulle have noget mere skolegang. Og så gav de sig i kast med at lave det, der var kommet til at hedde efterskole. Altså efter de 7 år i skole, så kunne man komme på skole igen. Og til at begynde med var det jo en slags 8. klasse. Men for at det skulle få den karakter, og jo altså også kunne hente elever fra et større område end de nærmeste, så blev det omdannet til en kostskoleform, hvor eleverne de boede på skolen. Og det var sådan i mange år, helt op til 1960, at et efterskoleophold, det var på 5 måneder, eller 20 uger, i hvert fald for drengene om vinteren, for der kunne de bedst undværes ude på gårdene, hvorimod, og de skulle jo arbejde om sommeren, pigerne kunne være lige meget med, plejer vi at sige lidt spøgefuldt, så de var så på efterskole i sommerhalvåret. Og det der var, vil jeg først sige, som man jo også arvede fra friskolerne, det var, hvad var det nu, der fik forældre til at sende deres børn i en friskole? Det var jo, at det drejede sig om historien, det drejede sig om religionen, og det drejede sig om at fortælle det, sådan at børnene oplevede disse ting på en helt anden måde, end det at terpe det igennem i bøger. Det er meget karakteristisk, og det er jo i høj grad Christian Kold, som også peger på fortællingen mellem mennesker som befordrende for det budskab, man gerne vil have frem i historien. Og det kommer også til at gælde først og fremmest i friskolen, og er det den dag i dag, men også i efterskolen har det været meget fremtrædende. Det religiøse bibelshistorien, ja, den hørte jo også med, men det var jo ikke sådan, at man kunne sige, at det var en religiøs skole på den måde. Det var vel der, hvor Indre Mission stod bag ved skolerne, der spillede det nok en lidt større rolle end på de grundtvigolske skoler, som var jo båret af historiefortællingen, fortælling om det samfund, du lever i, og naturligvis også skolefagene, ikke som terperi, men som noget, at børnene skulle arbejde med glæde og interesse og optagethed. Og jeg er sikker på, at det, når det her, og også mange andre steder, kom der så mange af disse skoler, så var det jo fordi, at disse
denne måde at drive skole på, den var i pagt med folket, som jo også i høj grad var præget på det tidspunkt af forældre, der måske selv havde været på højskole, og så kommer hjem og så også føler, at deres børn skal opleve deres skolegang som børn, som noget andet, end de måske selv havde oplevet, da de gik i skole. Vi taler om den sorte skole, vi skal passe på med at ikke sætte for mange etiketter på, men det var jo et opgør med en terpeskole, en mere autoritær skole. Det var det opgør, som friskolerne tog. Nu er det i dag, er der jo ikke så store forskelle på den måde. Nu vi er her på efterskolen i dag, ja, så kan vi ikke rigtig komme til at snakke med nogle af efterskoleeleverne, fordi man er ved at aflægge de statskontrollerede prøver, som efterskoleeleverne jo skal have med sig hjem, og det er det, der foregår i de her dage i de forskellige fag, hvor man er til prøve, også samtidig som forudsætning for, at man kan komme i gymnasiet. Det gælder så ikke med friskolen her på stedet i samme grad med prøverne, men hvis nogle af børnene skal i gymnasiet, og det er der mange, der skal, ja, så sker det efter en indstilling fra skolen her, og så kan gymnasiet, hvis de ønsker det, kalde de unge mennesker ind til en samtale, subsidiært og også sige, at de vil gerne have, at de deltager i en prøve, og så kommer de ind i gymnasiet. Det er mit indtryk, at det her på stedet i forhold til gymnasierne her på egnen, der er det meget smertefrit at få det afgjort, hvorvidt man kan fortsætte i gymnasiet eller ej. Men lidt tilbage til historien igen, for efterskolen kommer jo så til her på den måde, at så er der så nogle af disse unge mennesker, der gerne vil have den slags 8. klasse. Nu bor de lidt langt væk, og så finder man på, at de kunne jo også overnatte der. Og på den måde begynder efterskolen i virkeligheden at blive en kostskole i de første år. Og det er jo det, der jo så udvikler sig over det ganske land. Der er vist i øjeblikket cirka 200, ja, jeg har ikke tallet kontant, men cirka 250, måske der godt og vel, efterskoler i Danmark. Og på de allerfleste af disse efterskoler, der afholder man så også de statskontrollerede prøver, for de elever, der nu gerne vil det, og unge mennesker går derfra og så i gymnasiet. Og det gik så også sådan her på stedet, at det, der startede med, at der bare var nogen, der skulle have et skoleår mere, endte med, at der blev bygget en afdeling, hvor man kunne bo og være døgnet rundt, og dermed var efterskolen som kostskole jo blevet til. Og sådan breder den sig jo ud over landet, og i dag repræsenterer jo efterskolerne vel i stedet mellem 40% og 45% af en årgang unge kommer på efterskole på et eller andet tidspunkt efter børneskolen. Efterskolerne er jo naturligvis forskellige på den måde, nu skal jeg ikke, at de jo har udgangspunkt i forskellige bevægelser. Det er ganske pudsigt. Nu har vi i denne kommune, i Lejre Kommune, når vi kommer ind til august, så har vi 3 store efterskoler her. Der ligger Midtjyllands Ungdomsskole herude sydpå og har et stort elevtal, og som knytter sig i det omfang, de gør det formelt eller uformelt, til Indre Mission. Og
denne skole, som også som efterskole, tager udgangspunkt i de Grundtvig-Koldske tanker. Og så er der den nye efterskole, der nu åbner til august nede i den tidligere Borgvejle område, gymnastikforeningernes område dernede i Borgvejle, hvor der er bygget en ny efterskole, der flytter derned op fra Espergærde eller Helsingør, og som har en vis tilknytning til også den frikirke, der ligger her i Osted med sin kirke ude ved Hovedvejen. Så det er 3 skoler, som sikkert kommer til at ligne hinanden på mange måder, men de har ligesom en lille smule forskellighed i deres udgangspunkt, og selvfølgelig også i de elever, man nu får ind på skolen. En karakteristisk ting ved skolen her er, at der rundt omkring på arealet ligger en række store sten, som også her. Og det er de allerfleste af dem sten, der bare er kommet op i jorden i forbindelse med byggearbejder og så videre. Og så har de fået lov at ligge og er med til at præge området. Lige bag ved os er der en meget stor sten. Den kommer, så vidt jeg kan huske, op fra Assenløse, fra en af markerne deroppe. Og den er ikke alene anbragt der, men der har også fået en påskrift. Og der står tanke, ord, gerning. Og det beskriver jo i høj grad, hvad der er sket på dette sted. Der var en tanke om at skabe noget her. Man drøftede det med ord, og så indgik de i en gerning, og på den måde rejste man så skole, både hvad angår i bygninger, og hvad der i øvrigt foregik inde i disse bygninger. Når jeg sidder her, ja, så ser jeg kan jeg jo se en stribe bygninger. Der ligger for eksempel en lærerbolig herovre til højre, og det fortæller jo om, at her på stedet med kostskole, efterskole, der skal man have lærerne boende i nærheden af skolen, så de er der hele døgnet rundt. Selvom de naturligvis har deres arbejdstider, så alligevel der er den sammenhæng mellem eleverne, kostskoleeleverne, efterskoleeleverne og lærerne, så er det meget rart, at der også følger familier med på stedet. Ser vi lidt længere henne, så ligger der så en elevbygning, og den næste bygning, jeg kan se herfra, det er en bygning, hvor man har alt arbejdet med de moderne medier, og så kan vi se længere op bagved, der har vi igen en meget stor bolig med elevboliger. Der er vel med elevboliger plads til en 150 elever, når der er flest og det er gennemgående tomandsværelser, de bor på. Sådan var det ikke i gamle dage. Der havde vi sågar op til 6-mandsværelser, men nu er det tomandsværelser. Og det er jo en del af opholdet, at man ikke alene skal bo der, men man skal også holde orden og kunne passe de steder, hvor man bor på en ordentlig måde. Så er der jo undervisningslokaler. Lige bag ved mig ligger jo så friskolen, med sine omkring 200 elever fordelt på de 9 klassetrin, og forud for den ligger jo så friskolen for dem, der nu friskolens børnehave, fristedet, for dem, der nu også fortsætter her i skolen. Jeg vender tilbage til den sten her bag ved mig, hvor der står tanke,
ord gerning. Og så står der et navn, og det er Valdemar Hansen. Og Valdemar Hansen var en betydelig mand, der boede på denne egn. I virkeligheden var han en københavnerdreng, der var over en tur på Fyn, var havnet her på Sjælland, Midtsjælland, hvor han var mejeriejer og mejeribestyrer for Andens Mejeriet. Men han var også meget optaget af det folkelige arbejde, kan man sige, på egnen her. Det var han i forbindelse med idrætslivet, gymnastikforeningen og Roskilde Amts Gymnastikforening, og han var vel den egentlige skaber af Borgvejle, den der tog initiativet til at Borgvejle lejren, som har fungeret i mange år under Roskilde Amts Gymnastikforening, og som nu overgår til en anden efterskole, efterskolen Lindenborg, som åbner en gang her i efteråret. Men Valdemar Hansen, han var meget med i initiativet til, måske ikke lige da friskolen, så meget friskolen, men i forbindelse med, at der også kom efterskole her på stedet. Og han lagde mange kræfter i arbejdet i den frie skole, som vi siger, i løbet af de mange, mange år, og fulgte arbejdet lige til hans død op i 1960'erne. Så han var en meget betydelig mand blandt dem, der startede skolen her på stedet. Ja, vi står her ved en mindesten for Jørgen Jørgensen, der jo var født på denne egn, og som boede i hans manddomsdage nede på Bispegården i Lejre. Jørgen Jørgensen, han han var med i kommunalbestyrelse eller sogneråd, som det hed dengang. Han var med i amt, og han blev folketingsmand, og i 1930'erne blev han første gang undervisningsminister, og det man husker mest fra det tidspunkt i 1930'erne, det er skoleloven, folkeskoleloven af 1937. Han var minister igen i 1950'erne og holdt op i begyndelsen af 1960'erne, hvor han jo var højt oppe i årene. Og ham og Bertel Dalgaard, som han hed, de standsede nogenlunde samtidig. Jørgen Jørgensen betød rigtig meget for denne egn, men han betød også meget for de frie skoler, det vil sige friskole, efterskole, folkehøjskole og det folkelige liv, at man så må sige, hvor han søgte at skabe de bedst mulige vilkår for disse skoleformer, og at folket kunne, om man så må sige, realisere sig selv ved at drive sin egen skole. Ikke fordi han selv havde gået i friskole, det havde han ikke. Men denne tanke om, at forældre selv kunne skabe deres skole, det skabte han de bedste mulige rammer for. Det gjorde han jo også for folkeskolen, folkeskoleloven af 1937, som den første skole blev rejst her på egnen efter folkeskoleloven, og jeg tror, det er den skole op i Sæby, som nu er ved at blive nedlagt som folkeskole, og hvor der måske kommer en friskole i stedet for. Da han var død, og årene derefter, var vi nogen, og det vil sige mange, der var enige om, at vi måtte rejse et minde for Jørgen Jørgensen for den gerning, han havde udført.
Og vi lavede et lille udvalg. Jeg havde fornøjelse at være med i det, og samlede nogle penge sammen. Og inden vi så os om, var der flere tusind mennesker og organisationer, der havde ydet betydelige bidrag til, at en sådan sten kunne rejses. Der skete så det undervejs i arbejdet. En dag blev jeg ringet op fra den islandske ambassade, fra ambassadøren, der havde hørt om det her. Og han meddelte så, at Island ville have lov til at skænke den sten, der skulle rejses på Jørgen Jørgensen. Det var jo virkelig et smukt træk, og skete jo i taknemmelighed over for Jørgen Jørgensen, for de kræfter, han havde viet til, at islændingene fik håndskrifterne, dele af håndskrifterne, de islandske håndskrifter, tilbage. Og nu kommer der en lille historie om, hvordan vi så fik fat i stenen. Det var jo en stor gave at have fået besked om. Og vi måtte så sende en billedhugger op for at finde den sten, som skulle bruges. Og han rejste derop med fly, en meget beskeden mand var han, og fortalte mig, hvordan han landede deroppe i Keflavik, lufthavnen, og gik ind i bussen, der holdt for at køre folk ind til Reykjavik. Men pludselig hørte han sit navn i højtaleren, og ud måtte han stige af bussen, og så holdt der den længste sorte bil, han havde set nogle gange sinde, og kørte ham ind til det bedste hotel i Reykjavik by, og med besked om, at her kunne han bo og spise og drikke og gøre, hvad han ville, mens han var på Island for at finde den her sten. Men han sagde, jeg drak kun sodavand. Han var en meget beskeden mand. Og han startede så med at gå rundt i Reykjaviks gader og se, om man kunne finde en sten. Der var ikke nogen sten, han kunne bruge. Så kørte han rundt med nogen ude i Reykjaviks omegn. Der var ikke nogen sten, han kunne finde. Så startede de til sidst et fly, og så fløj han langs Islands kyst. Og et par hundrede kilometer fra Reykjavik, så sagde han, jeg tror, den ligger dernede. Og så måtte de gå ned og se på denne her sten. Og han sagde, at den kunne han bruge. Og hvad gjorde islændingene så? De ryddede derud til, fik stenen bragt til Reykjavik og puttet i en båd. Og en dag, det var en fredag, blev jeg ringet op inden fra Frihavnen, at der var kommet en forsendelse fra Island, om jeg ville være venlig at hente den senest mandag eftermiddag. Og jeg sagde, hvad består den af? Ja, hvad består den af? Nå, ja, det er en stor sag, sagde den så. Ja, der står noget med, at den vejer en 8-10 tons. Og så var jeg jo klar over, hvad det var. Ja, det vidste jeg godt på forhånd. Og vi fik den så bragt op til billedhuggeren, og Mar fik op i Frederikssund. Og han huggede så i denne sten. Og på stenen kom der til at stå, som vi kan se her, Jørgen Jørgensen, 1888 til 1974. Bonde i Lejre, folketingsmand, undervisningsminister, formidler og virkeliggører for frihed i skole og kirke.